Kære venner, Karen og jeg, nu siger jeg Karen og jeg, men Karen er her ikke lige nu, men Karen og jeg, vi vil rigtig gerne bede jer om en lille tjeneste. Det I skal gøre, det er at notere denne dato, 21. februar. Fordi den dag, der sker der noget helt særligt, som jeg vil vende tilbage med lidt senere. Der sker noget helt særligt. Vi skal hjælpe nogen. Vi skal hjælpe nogle virkelig seje kvinder nede i Zimbabwe. Så skal vi muligvis også spille lidt banko. Vi skal også spise noget forloren hare. Og hvis det der med at hjælpe andre mennesker og spise forloren hare og spille banko, det er noget for dig, så er det jo 21. februar. Du skal notere i din kalender allerede nu. Så vender jeg tilbage i videoform sammen med Karen og informerer lidt mere. Men start lige med 21. februar. Noter det allerede nu. Det bliver rigtig godt.